Welcome back to Everywoman. Now, being a teenager isn't always easy. Growing up is hard enough, but when young people also have to deal with pressures such as parental divorce, relationships and school, it's sometimes just too much. In Denmark, the authorities have created girls' clubs, safe places where boys are off limits and teenage girls can get together for support and advice. So far, the initiative has worked well. Everywoman joined the gang in the small town of Frederica. Skal man se godt ud? Altså, det ser altid godt ud. Man begynder egentlig meget tidligt med det hele, synes jeg, i Fredericia. Drik, ryge, og jeg er blevet overrasket over, hvor mange 12-årige piger, der går og siger, at de har haft sex. Det synes jeg godt, man kan vente lidt med. Pigeklubben, det er et sted, hvor os unge, dejlige, smukke piger mødes og snakker om en masse. Altså, hvis vi har nogle problemer, så snakker vi om det. Altså, vi kan komme ud med alt, uden at det kommer videre. Og ja, ikke også? Bare totalt hyggeligt og sidde og spille guitar og synge og Singstar. Og vi har tavshedspligt. Ja, vi har tavshedspligt, så vi ved 100%, at det ikke ryger udenfor. Det er derfor, vi er på film, eller hvad? Så vi tænkte at dele med alle jer, fordi vi er tøser. Ja, og så ej, det er jo bare rygter. Hvordan omkvædt det lyder til min sang? Ja. Kom her, Bella. Kan du ikke synge? Jo, jeg skal bare lige se, om jeg husker den. Har du kærester med nogen? Nej. Jo, med Tony, men hvem har ikke været kærester med ham? Altså? Jeg har ikke. Lotte, Pernille og Lotte har haft noget men jeg har kysset med ham. Ja. Det kommer an på, hvem Tony der er. Ud faktisk, ikke? Ja. Ham er jo kysset med. Har du? Hvem har ikke kysset med? Jeg var så forelsket på halvt, hvis jeg kan huske det. Jeg var 13, og han var bare så dejlig. Nej, hvem? Det har været en af de bedste beslutninger, jeg har lavet i hele mit liv, der er været i tøsklubben. Man får snakket igennem om alle problemer. Og man bruger egentlig ikke rigtig de voksne til noget særligt. De er der bare. Fordi det er virkelig de unges råd, man gerne vil have. Og de giver gode råd. Hvad skal der til, for at din veninde har svigtet dig? Det kommer jo så an på hvilken måde. Ja, hvilken veninde. Hvad der er sket. Altså, jeg vil så sige, at normalt svigtet, jamen det er, at hvis din veninde ikke holder på noget, hvis du har sagt en stor hemmelighed til hende, og så hele byen ved det næste dag. Hvad gør man så, når ens veninde har svigtet det? Eller ven? Så siger man det bare, at så fortæller man det. At det synes jeg ikke. Og det siger det også til Andreas, når det er fandme slut nu, og jeg har bare sagt 5 gange, han falder bare narrerne. Men et eller andet sted går, så er han så god en ven, at lige meget hvor mange fejl han begår, ikke? Skal jeg ikke lade mig elske mig alligevel? Det er venner, altså. Sådan er det. Ikke? Det kommer videre, man kan få den hjælp og den rådgivning, som man skal have. Eller? Ja. Som Lise siger, det er et fristed, hvor man kan, ligesom hun sagde, hvad hun sagde. Du ryger noget hash, nej, hun sagde, og synger fredssange. Lad os alle bede. Nej, hun sagde, amen! Hun sagde, hvad var det nu, Lise? Hun sagde, det er et sted, hvor man kan tage sine problemer med, og man kan lukke dem ud, hvis man vil. Og så behøver man ikke tage dem med hjem igen, hvis man ikke har lyst til det. Når man er barn, så er det sådan, altså, så bor man jo bare i sin drømmeverden, når man forældre, de har bare penge. Altså, de lyver, hvis de siger, de ikke har nogen. Og så lægger man ikke så meget mærke til, når hvis de diskuterer og sådan nogle ting. Ikke? Og så, når man bliver ældre, så ved man med det samme, altså. Okay. Man mangler penge, og nu diskuterer de igen. Men jeg savner stadig at være 8 år, altså. Tror jeg også, du gør. Gør du ikke? Det tror jeg alle gør. Der har været igennem meget, altså, at min mor og far blev skilt for det første. Jeg blev helt vildt glad på et tidspunkt, fordi min mor og far de fandt sammen igen. Men det holdt kun i en uge, og så gik de fra hinanden igen. Jeg var meget sur på et tidspunkt. Så var skændes min mor her. Hvornår var det? På grund af det der skole noget der? Nej, min mor grinte af mig og sagde, at jeg var dum. Ja, hvorfor? Fordi jeg blev smidt ud af skolen. Den gamle Pernille, hun var en, der var ligeglad med alt, stort set. Hun kunne ikke rigtig
lide det. Hun kunne ikke rigtig lide at være i live, faktisk. Og derfor så blev hun bare ligeglad og kold. Og hvis nogen der sagde noget til hende, så blev hun sur. Meget sur. Så det er godt, jeg er ikke gammel Pernille mere. Jeg blev skræmt så meget, da jeg blev anholdt. Og politimanden Lars, han blev ved med at sige, Pernille, vi lever ikke i en hip-hop musikvideo. Du skal ikke gøre, ligesom de gør. Du skal bare vende dig af med det der. Det sagde meget, at han gjorde det. Hvem der er Helle? Ja, mig og Helle, så har vi og så lavede de et spørgsmål, så jeg skulle lige se, om det var nogen, der lå mig. Parents don't know what to do. Hvad er det for en? En selv skrev. Ja, og hver gang jeg har skrevet en sang om en kæreste, hvad sker der? Det går en måned. Jeg gider da ikke mere. Tak, mand. Jeg har brugt måneder på den lortesang, og så skrider der bare. Kærlighed. Så næsten alt. Jeg har jo ikke kunnet leve uden. Så er der ikke nogen grund til at leve. Hvis der er ikke nogen, der elsker en, eller jeg ikke elsker nogen, altså. Så er der ikke været nogen grund til at være her. Jeg troede, jeg var en dårlig kæreste nogle gange. Jeg troede, jeg altid min mor nogle gange. Selvom det faktisk ikke rigtig var min skyld, men jeg troede det alligevel, fordi jeg var blind og ikke kunne se det. Jeg lærte, at man skal lære med at være så åben, når man er så ung. Altså man skal ikke tro, man lever livet langt ud og bliver gift og fuck. Så gør det allermest ondt. Man skal ligesom lære grænsen. Hvornår man er barn og hvornår man er voksen. Og det er meget svært. There's nothing like girl talk to help you through a crisis there. Well, let's move on from girls to women. And the Women of Zimbabwe Arise, or WOZA, is an African group which aims to empower women through knowledge and skills. The women organise non-violent demonstrations such as marches and handing out flowers. Yet they're threatened with beatings and imprisonment. Founder Jenni Williams, though, believes the power of love can overcome the love of power. Women of Zimbabwe are being pressed down. They are not allowed to say out what is in their hearts. We came from our houses thinking that we are going to be beaten because they beat people who are demonstrating. So I think they were very shy because we are showing them love. Jenni, I just want to start by asking you about your organisation, Women of Zimbabwe Arise. It's a very emotive title. Tell me what your organisation is about. Women of Zimbabwe Arise, and we use the acronym WOZA, which is an ethnic word meaning come forward, was formed to give women in Zimbabwe a voice, to get them to arise, and the way we arise is in non-violent, peaceful protest, to put pressure on our government, hold them accountable. Not only our government, but all political leaders need to be held accountable for the suffering they've unleashed against their own people. And so we're a resistance movement for women. We've seen pictures of you and other women on the Valentine's Day march. Tell me how you organise one of those, and is it difficult? We find that the police, the riot police, who would normally maybe get a radio message or a call saying was a woman on the street, and they would come in their vehicles, batons held high, ready to disperse the demonstration. The way we have worked, they have understood the essence of our non-violent way of working, and so we don't find recently that the riot police come running. We will have the freedom of the city as we should have, and we then are in custody. Normally we must face 48 hours in custody under the most intolerable conditions you can ever imagine. Toilets don't flush, it's absolutely filthy. You will definitely come away with lice, and quite often degrading and inhuman treatment from many police officers. We started from Bulawayo with 35 people, and 34 of those are in custody,
I'm the only one left. All we got left is WOZA. We've seen some amazing footage of you and other women demonstrating against the NGO bill. You start off as a group of 35 and you end up on your own, marching on your own. Tell me what the NGO bill was about. We were heading into a situation where you literally, if you were not carrying a ZANU-PF card, ZANU-PF is the ruling party, you might not be able to access any aid. Millions of people are expecting or can only survive on food aid because we have gone from being the breadbasket of Africa to a basket case, basically. We are very reliant on the donor community and the international community's generosity and goodwill. Now, the NGO bill basically sought to stop the freedom of activities of those organizations. And so we had to do something as women. So despite the fact that you may be arrested, that you may be tortured, that you may never actually see your children again, what is it that keeps you going day in, day out? I think for me, it's been a special journey to work with the people I work with. The community woman, the strength of the woman I work with is just an incredible thing. And actually, the other thing is we have a lot of fun. We have a good time. It's wonderful to sing and to be on the street the way we are, expressing ourselves. We have a good time, and maybe I'm a bit hooked on those good times that we have with the women of WOZA, just expressing our freedoms. That report from Zaber Malik. Well, that's all for this week. If you have any comments, then please email us on everywoman@aljazeera.net. From all the team here, bye-bye.